Karine, velkommen igen, Lars Tvede. Vi har lige hørt dig, men du fortsætter her på scenen. Vi slipper dig ikke så let. Igen ser investor og ser iværksætter og investor. Og Toke, der har vi også set tidligere her i dag. Toke Kruse, du har startet også en masse virksomheder. Og så sidder du faktisk i Peter Barnø, som jeg har her på min højre side. I to har jo sådan set startet et firma, en venturekapitalfond, Nordic Eye, det skal vi høre meget mere om. Og du sidder så i deres advisory board. Jeg skal også nævne, at Toke er iværksætter, men ikke så meget som mig. I kan godt høre, det bliver allerede. Det er allerede her, vi er. Peter Barnø, du har jo også rigtig, rigtig meget erfaring som iværksætter og har gjort det godt, både med at etablere og sælge dine virksomheder. Nogle af dem kender vi, det er startups som Komplet og Aston Group og Access. Hvad er egentlig sådan den største forskel på at være iværksætter i Danmark og så i USA, hvor jeres virksomhed Nordic Eye også opererer? Lang tid har vi. Jamen, jeg ved ikke, hvad den største forskel er. Man kan sige, at det er jo klart, som det jo sikkert også er blevet sagt nogle gange, folk tænker en skalering på en lidt anden måde, end man gør herhjemme. Generelt er Skandinavien og Danmark et fantastisk testområde. Jeg tror også, Jesper Buch sagde det tidligere her. Det er fantastisk, der er 6 millioner mennesker, de er civiliserede, det er nemt, folk er troværdige. Men alene Californien, som jo er den 8. største økonomi, sidder der 30 millioner mennesker, og en købekraft og en skaleringsmulighed, der er enorm. Så generelt i USA tænker man jo bare langt højere op i kæden, end man gør i Danmark. Helt elementært. Det er nok den allerførste, største forskel. Men du var måske en, i hvert fald i min generation, en af de første sådan, iværksættere herhjemme, man lærte at kende. Hvordan synes du, iværksættermiljøet har forandret sig i Danmark, siden du var ung og smuk og startede, og så til nu? Det var sidste forår. Hvornår er du født? 1947. Ja, nu har jeg ikke fået farvet hår som Lars, men jeg har ikke fået det der lange. Det var ikke meningen. Du har hverken hår eller skæg, ja. Og så har vi julemanden siden her. Men vi kom til svaret på spørgsmålet. Fra Grønland. Hvad hedder det? Hvor fanden var det? Det jeg spurgte om, det var, hvordan det havde forandret sig i værksætterne. Ja, men de er langt dygtigere, end i hvert fald Lars og jeg var. 100 gange bedre. Folk er meget mere forberedt i dag. Det at være iværksætter i dag er en disciplin, som at være læge og være jurist, eller hvad ved jeg. Det var det jo ikke dengang, nu er Lars ældre end mig. Det var slet ikke dengang, Lars var ung, og da jeg var ung, var det jo også noget helt andet. Altså, når du sidder til middag med en person i dag, og han er iværksætter, så har man jo respekt for vedkommende på en anden måde. Så i dag er det jo, der er jo fag på Københavns Universitet, eller på, hvad hedder det, CBS omkring det. Så det er en rejse i sig selv, og folk er langt mere velforberedte. Vi møder jo i vores fag, vi får ca. 75 henvendelser om måneden. Folk er velforberedte, de er veldokumenterede, de ved, hvad det drejer sig om, kender deres marked. Altså, jeg var aldrig lykkes med noget som helst af det, jeg lavede dengang, hvor jeg bare gik ud og tænkte, hold kæft, vi kan sælge. Lad os se at komme derud af. Det er langt, langt dygtigere i dag af folk. Og det går meget godt for Nordic Eye. Altså, jeg har læst mig til, at I sådan set har tænkt jer at tænke rigtig stort og have høje ambitioner og investere i 1 milliard danske kroner i danske og amerikanske selskaber. Hvorfor vil man gerne lege med sådan nogen som jer i øjeblikket? Jeg vil lige sige, at iværksætteri og investering i iværksætteri boomer i hele verden nu. Og jeg så et interview med Fred Wilson fra Union Square Ventures, som regnes, han er mest populær iværksætter person i verden efter internationale undersøgelser. Der var et interview med ham, hvor han snakkede om det faktum, at der aldrig er gået så mange penge ind i iværksætteri nu. Og det han sagde, det var, at the amount of money going into startups is order of magnitude bigger than in the 1990s. Altså meget, meget større. Så sagde han, the amount of opportunities is also an order of magnitude bigger. Så der er mange muligheder. Så, ja, fordi vi har kunstig intelligens, som er den største på tværs af alt, altså i størrelsesorden, ligesom internettet var, tror jeg. Vi har Internet of Things, vi har blockchain, vi har big data, vi har simpelthen så mange ting også inde på biotech.
Så, og alle de der ting, mange af dem, de giver nogle krydsmuligheder af teknologier. Så der er rigtig meget at investere i. Og så det andet, der er sket, det er, at omkostningerne ved de fleste typer af startups er faldet med til en tiendel eller under på 10 år. På grund af apps, på grund af Skype, på grund af billige flybilletter, på grund af cloud computing osv. Så i dag kan man lave et startup, se om det går, og hvis det ikke går, så lukke det ned og lave et nyt, uden at man har brændt særlig mange penge af. Altså bare sådan en lille ting, som har fået lavet et logo, altså, som Peter meget ofte fremhæver, så er jeg også lidt ældre. Men der er vel egentlig kun sådan få års mellemrum, ikke? Men jeg har prøvet, jeg ved ikke hvor mange gange til startups, og så skal man lave et logo, så går man til et reklamebureau, og så går der 2 uger, og så har man sådan en stor chance, og så kommer de med en plakat og sætter op, det er den første, så kommer de med en til, og så en til, og så skal man vælge, hvorfor en, så får man en regning på 10 månedslønninger eller sådan noget. I dag der går du bare ind og crowdsourcer, jeg er lige ved at gøre det for en noget, vi er i gang med, og så betaler du ligesom $500 eller $300 eller mindre, og så får du 100 forslag til logo via crowdsourcing, køber det en. Altså det er faldet, for det første, det tager få dage, og det koster altså få procent af, hvad det gjorde tidligere. Du kan jo sælge i udlandet i dag. Du kan lave en forretning i udlandet, uden overhovedet at være til stede i udlandet. Altså jeg mener, jeg var til et bestyrelsesmøde sidste uge, hvor en Facebook-medarbejder fortalte om, da Facebook startede i Europa. Jeg ved ikke, hvor lang tid der gik, før de overhovedet fik en medarbejder i Europa. Så jeg mener, der er masser af ting, der er med. Det er helt anderledes. Ja, uden at rode for meget, det er så en af vores porteføljevirksomheder, som er enormt succesrig. De har faktisk ikke rigtig noget i kontoret. Nej, det behøver man ikke. Det er jo ret interessant. Ja, siger jeg godt, ja. Tore Kruse, noget af det, du og jeg talte om inden i dag, det var, hvad er egentlig, hvordan kan man betegne den perfekte investor? Nu har du fået et kig ind i de to herres verden her, du sidder i deres advisory board, ikke? Ja. Og det er jo nogle lidt vilde herrer, vi har med at gøre her, men og jeg ved ikke, om de falder ind under betegnelsen, den perfekte investor. Hvordan vil den person være? Jamen, enten skal det hedde Peter, eller skal det hedde Lars. Nej, altså det, der gør en investor rigtig god, det er, hvis de har en forståelse for det marked, man er i. Der er enormt mange, som gerne vil smide penge. Det, som vi også taler om, der er mange penge i omløb. Men hvis du får nogle investorer ombord, som ikke forstår din forretning, så har de måske ikke mulighed for at åbne de døre, det kræver for, at din virksomhed bliver større. Og det er en af de ting, man skal vælge en investor ud for, det er, hvor godt et netværk har de. Fordi de kan altså åbne nogle døre, som du ikke selv kan. Og det gør jo så, at din virksomhed vokser det hurtigere og får en højere valuation på kortere tid. Så det er blandt andet det, der gør en investor rigtig god for iværksætter. Mm. Der inden for venture capital, der er noget, man kalder et fænomen, der kalder sig at være et platform company. Og det vil sige, at udover at man laver investering, så har man meget stor styrke og kapacitet til rådighed til at hjælpe virksomheder, man har investeret i kommercielt. For eksempel Andreessen Horowitz, som er en førende amerikansk venture capital fund, har over 100 mennesker, som bare hjælper deres porteføljevirksomheder. Det kan være alt muligt, man kan hjælpe med. Man kan for eksempel have sådan en legal pack, så hvis de skal lave et stock option program, så har man en færdig kontrakt, de bare kan bruge osv. Men vi går vores egen vej med det, så vi har blandt andet vores eget salgsteam, kommercielt salgsteam i England. Så når vi laver due diligence på et IT-firma, og det er ikke kun IT-firma, så går vi hen til vores egen salgsfolk og spørger, om de gerne vil sælge det. Og de lever af salgskommission, så hvis de ikke vil sælge det, så er det altså et advarselssignal. Og hvis de vil, så siger vi, er I interesseret i, vi bygger salg op i England og Nordeuropa. Og det gjorde vi for eksempel med et firma, Weblife. Hvor vi begyndte at sælge Weblife for dem i England, og samtidig så gik jeg ud og spurgte, om der var nogen, som gerne ville være distributør. Vi fandt distributører i 7 lande for dem, og det gjorde vi på et tidspunkt, hvor de havde 7 ansatte. Så vi blev i virkeligheden en meget stor del af deres salgs- og marketingstyrke i starten, og det har været en enorm succes. Så det er det der pus i ringland. Ja, du går simpelthen ind og siger, skal jeg ikke lige hjælpe med det der? Ja. Og grunden til, at jeg går så meget op i det, det var, at dengang, som jeg sagde i min tidligere præsentation her, at jeg oplevede, at Intel investerede i os, så satte de en mand på mig til at hjælpe mig. Det kan man selvfølgelig sige, det er ikke så flatterende. Men hver gang de udstillede, så kunne vi få lov til at være med på deres stand. De introducerede os til folk, de spurgte, hvad kan vi gøre for jer kommercielt? Og det hjælper os enormt meget, og det er det, vi gerne vil tilbyde til andre. Vi gør det. Vi har boatsetter, som er peer-to-peer boat renting. Der rejser Peter rundt til forfærdelige steder, som Ibiza for eksempel, for at
opkøbe, hjælp med at opkøbe andre sådan nogle boat rental firmaer. Han billeder af another hard day at the work. Det er hårdt at være investor, men lad os... juli måned, det var noget værd ord. Men lad os bare prøve at blive konkrete, fordi hvordan arbejder man med jer? Og I har jo for eksempel den her tatoveringsplatform, der hedder Tattoo. Hvordan gjorde de så lækre nok til, at I ville kigge på dem? Ja, nej. Det man kan sige, som Lars fortæller jer, det er det, der vi er jo entreprenører. Vi er jo ikke bankfolk, hverken Lars eller jeg, og har aldrig været der. Det er der ikke nogen i vores team, der er. Så det, der er spændende for os, er jo også, uden at vi skal finde mere rundt i vores alder, med den erfaring og netværk, man efterhånden har fået, så er det enormt spændende at kunne hjælpe yngre, nystartede virksomheder med på en relativt let måde, når man har etableret den erfaring og netværk. Og det er det, vi gerne vil bruge. Ligesom gerne kunne se, når vi går ind i en investering, at her er noget, hvor vi kan hjælpe til. Det gjorde vi med vores cybersecurity-forretning i USA, hvor de simpelthen sagde, at vi vil have nogle europæere med. Vi har sat et salgsteam op for dem i London og Tyskland. Tattoo.com, der er jo ikke nogen af os, der er tatoveringer, som du kan... Ja, det kan man jo ikke sige. Ja, jeg er sikker på, at du har. Om lidt tager jeg af, altså. Det var åbenlyst. De har et fantastisk koncept. 45 millioner followers. Hele deres content er utrolig flot og lækkert lavet. Men, hvad skal man sige, strukturen i forretningen, og hvad skal du sige, køre hele organisationen og strømligne bare den finansielle rejse, de skal på. Det har vi prøvet før, så det er noget, det jeg har været inde og hjælpe med. Og jeg har stadig ikke fået en tatovering endnu. Men så vi vil rigtig gerne være med, fordi vi tror, der er nogle ting, vi kan hjælpe med, så vi gerne vil være aktiv. Fordi vi selvfølgelig selv er entreprenører og selv har været med på mange af de her rejser. Der er også noget andet, det er, hvis du får et ry for at være god til at hjælpe dem, så bliver du inviteret ind til de til at investere i de virksomheder, som ikke har problemer med at rejse penge. For der er også startups, som slet ikke har problemer med at rejse penge. Så er det pludselig dem, som sidder og siger, jeg vil have dig og dig og dig. Og så vælger de de fonde, som de tror kan hjælpe dem. Har I prøvet det her lidt omvendt? Ja, jeg tror nok, vi har fået snakket os ind i nogle ting, som er lidt overraskende i takken af. Ja, men det man skal huske, nu sidder man jo som regel med en masse folk, der søger funding, og man skal bare huske, at vi er en forretning, en benhård kontant forretning, som går ind med nogle investeringer for, at det selvfølgelig kan lykkes. Og det er lige så attraktivt for os at finde de rigtige, som det er den anden vej. Og det betyder, som Lars siger, at nogle af de spændende cases, der er, skal vi jo også ligge og jagte. Altså både Lars og jeg tænker, hvor må det være skønt, nu sidder vi på den anden side af bordet. Nu er der også der kan dele penge ud af det måde, men sådan er det faktisk ikke i dag. Men det er faktisk lige præcis det i Danmark, hvor at konkurrencen er relativt lille, og det gør selvfølgelig, at valuation bliver en lille smule lavere. Det er så en af de udfordringer, der er, hvis ikke man finder nogen, som er dygtige og professionelle investorer, at man får for lav valuation på sin virksomhed. Så det er også dermed, at man som iværksætter skal vide, hvad er man værd. Sådan så man heller ikke kommer til nogle professionelle folk og siger, min virksomhed er 100 millioner værd, men der er ikke noget dokumentation for det. Og det oplever også, at folk bare i sig selv synes, det er en succes, det at få penge ind, men man skal vide, hvornår skal man have penge ind, og hvor mange penge skal man ind, og hvad skal man bruge dem på. Ja, fordi du mener jo faktisk, at mange startups sælger for store dele af deres virksomhed fra, og derfor mister grebet om virksomheden. Hvad er der så farligt i det? Jamen, der er i hvert fald en risiko. Når man starter sin virksomhed, så brænder man enormt meget for den, og det er ens eget hjertebarn. Hvis man pludselig har solgt en alt for stor andel, og i værste fald mister kontrollen over virksomheden, så mister man måske også netop den energi, som en investor køber ind på. Så det er hele tiden en afvejning af, hvor meget man skal sælge sin virksomhed, og hvor mange penge man skal bruge, og så må man så ud fra det vurdere, om det... Men den debat, du deltog i her tidligere i dag, der talte vi meget om, at det simpelthen er for småt i Danmark. Altså, at vi laver, du sagde, at vi laver for små virksomheder. Så er det ikke ofte nødvendigt at ligesom være født til det helt store, med store ambitioner, og ikke sådan tænke for småt? Jo, der er helt sikkert en kultur i, at nogle steder, der siger man, at alle går efter unicorns, og andre steder, det er sådan, at hvis du har penge nok til, at du kan købe hus og en bil, så er det fantastisk. Der er så også noget med, hvordan finanssektoren er struktureret. Og i USA, jeg kigger på undersøgelser af det, hvor man sammenligner USA og Europa. Og i USA er de meget mere tilbøjelige til
når et venture capital firma for eksempel har investeret 20 firmaer, at så lader de nogle dem, som ikke performer, holder de op med at give penge, og så går de konkurs, og det gør de bare benhårdt. Omvendt dem, der performer, så siger de, okay, vi vil give dem alle de penge, der skal til for at lave det her til en gigantisk virksomhed. Og når folk ikke har nok penge, så syndikerer de, så de laver så en syndikering af 10 fonde eller sådan noget, som går sammen. Så de er meget, meget bedre til at støtte hypervækst. Peter, jeg kan godt se, fordi du sidder som administrerende direktør for Nordic Areas Venture Capital Fund. Hvad er ligesom sådan værdierne bag? Altså, venture capital, det er jo hit and run, det er ind og skabe noget forretning. I er købmænd, som du siger, og så ud igen. Hvad kan man regne med fra jeres side, hvis man lægger sine æg i jeres kurv? Ingenting overhovedet. Nej, nu vil jeg ikke sige, det er hit and run, fordi vi har en fond, der løber i 9 år. Så man kan sige, at de første 2, 3, 4 år, der investerer vi, så arbejder vi med tingene, og så skal vi selvfølgelig finde en eller anden exit for os. Det behøver ikke nødvendigvis at være for virksomheden, så altså, det er jo ikke en hit and run, det ved jeg, hvis du vil kalde det på 9 år. Så man kan sige, at det man kan regne med for os er, at vi går kun ind i noget, vi er engageret i, vi forstår. Og hvor vi ligesom kan mærke, at vi kan bidrage med andet end blot at komme med penge. Fordi der er jo enormt meget kapital alle steder i øjeblikket, så det er jo ikke som regel bare kapitalen, der er vigtig for folk at få. Det er også den forståelse eller det netværk, som man måske med Lars og jeg, Tove, kan tappe ind i. Vi har 45 investorer, som er private investorer, der har solgt deres egen virksomhed, og som har investeret hos os, fordi vi har teamet, vi har ekspertisen, så det er jo også en stor del af et netværk, man er en del af. Jeg vil sige noget af det, jeg synes, hvis jeg lige må komme tilbage til det, som er ret vigtigt. I USA sidder man jo typisk, når man fonder sin virksomhed, så fonder man jo for de næste 9-12 måneder til en valuation. Og man behøver ikke gøre mere, fordi det er ikke så svært at finde nye fundingpartner. Typisk ser man jo i Danmark, at det er lidt sværere at få penge. Og det vil sige, at folk sidder jo og kigger 2-3 år frem. Hvad jo faktisk, gudskelov, er på vej til at forsvinde lidt nu. Fordi det er jo sjovere at fonde for 8-9 måneder til en valuation, og så sætte barrieren op, og så blive ved med at flytte den op ved at få sin funding. For det gør jo, at man ikke skal aflevere så meget af sin virksomhed til at starte med. Det gør også sådan nogle som os, kan vælge at sige, at vi vil hellere følge lidt i 6 måneder, hvordan det går, og hvis det går godt, så stiger vi med på den næste trin. Så der er jo begyndt at ske nogle, hvad skal man sige, lidt amerikanske forhold her i hjemme omkring, hvordan man gør det. Men jeg synes, det er rigtig vigtigt, hvis der sidder mange entreprenører her, at man ikke tror, at man skal sikre de næste 3 års drift. Der er selvfølgelig en balance, for det er jo død besværligt at lave fundraising, så man skal selvfølgelig have mere end 3-4 måneder, ikke? Det er klart. Men man skal heller ikke tage for mange penge ind. Så er det bedre at gøre det på de næste, trin. Og plus, der kan jo ske så meget på 6 måneder i et internet-startup. Altså, at de penge, man troede, man skulle bruge, var 5 millioner, men når man så er 6 måneder nede, så er det i virkeligheden 20 millioner, fordi man lige pludselig har fået adgang til en international kunde eller aftale. Og det er også en måde at imødekomme det der med, at man ikke bare givet hele sin chunk væk i første runde, hvor valuation var 1 million, da den næste runde er 10 millioner. Så det, ja, det kan jeg ikke genkende til. Jeg har hørt dig på et tidspunkt, Lars Tvede, sige, at en forretningsplan, der bliver præsenteret for en historie som jer, kan jo enten være rigtig, rigtig dårlig eller rigtig, rigtig god. Hvad er forskellen? Altså, hvornår er det en virkelig god forretningsplan, hvor jeg siger, yes, lad os lege sammen? Altså, hvis jeg skal nævne noget, som slår alt andet, altså det jokeren i et kortspil, det er network effect. Og der findes i hvert fald én venture capital fond, det er så ikke os, som udelukkende investerer i virksomheder med netværkseffekt. Men hvis bare det der, som Facebook har, og Google og så videre, LinkedIn, at når du først når en vis størrelse, så vil alle alene af den årsag hen på din platform. Det er det allerbedste. Ja. Men altså, det er jo ikke nok, at man siger, at hvis det her lykkes, så får vi netværkeffekt. Vi skal jo også tro på, at det dur, og det er det rigtige team og så videre. Men det er nummer et bedst. Men den konkrete case, I for eksempel har med Tattoo, det er vel præcis det, du taler om? Altså, at alle vil løbe hen til den platform, det er det, I håber, eller hvad? De her Tattoo.com har jo skabt verdens største community på tatoveringer. Det er jo sådan en slags yellow pages på tatoveringer. De har 45 millioner viewers, de har 30.000 tattoo shops i hele verden, der er koblet op. Det er virkelig en verdensomspændende virksomhed nu med et kontor i New York og i Miami og her
på Artillerivej. Så det er klart, der er et kæmpe potentiale med de enormt store datamængder, de har. De har 1,5 milliard, der ser deres site hver måned. Det er selvfølgelig enormt attraktivt, hvis man kan få noget rigtig spændende ud af det, er jo det, vi tror over de næste par år. Ikke? Ja, det der er karakteristisk for firmaer med netværkseffekt, er typisk, de har en ret lang periode, hvor de taber penge, og så tjener de sindssygt mange penge. Men Tattoo for mig kunne blive fantastisk. Jeg kan godt tænke mig her til sidst at spørge, hvordan I sådan alle tre holder jer skarpe, fordi altså, man kan sige, at investormiljøet, det er vel sådan omkring 50 mand, der har lavet en exit, der nu gerne vil have lidt hurtigt penge ind og ud, og hvis jeg skal være rigtig strid, ikke? Og som nu skal finde et eller andet at bruge sin tid på. Hvordan holder man sig skarp, og hvordan lever I jeres liv, så I hele tiden har fuldstændig øje på bolden i forhold til, hvad der foregår, hvad er det, vi almindelige mennesker interesserer os for, og dermed vil købe osv.?